Velkommen til Birgit og Helges private parforholdstips. I dag skal vi tale om... Hvad, lille skat? Lige speed lidt op. Hvad mener du? Hvorfor skal jeg speede op, Helge? Ja, du sidder godt i det for at sige det mildt. Helge, jeg har da altid set på skøt af dig. Ej, vores unge dage. Ja, Helge, men altså, man er ikke ældre, end man gør sig til. Det tror jeg ikke, tyngdeloven ved noget om. Helge, i dag skal vi tale om kærlighedsgaver til sin kæreste. Altså, det med at kunne give gaver videre til sin mand eller sin dame, og gøre dem glade. Hvad er deres behov? Og hvad ønsker de så rigtig meget? Hvad er det nu, Helge? Jamen, det er jo bare fordi med gaver, ikke? Så kommer jeg til at hvis jeg nu er rigtig sød, må jeg så ikke få en hund til jul? Helge, vi har talt det om den hund. Ja. Jeg har sagt det til dig utryggeligt flere gange. Ja. Det bliver nej. Vi skal have flæskesteg og alt til jul, som vi plejer. Når jeg taler... Vi taler ikke om mad nu, Helge. Prøv at høre. Når jeg taler om gaver, så taler vi altså simpelthen om nogle ting, som det er, at din partner har ønsket sig. At man gør sig umage. Man går ud og finder noget, som er vigtigt for sin partner. Og man rigtig godt kunne tænke sig. Jamen, for det der med gaver, ikke? Ja, Helge. Jeg husker, jeg har ønsket mig den der Jumbo jubilæumsbog. Jeg kan godt huske, du har ønsket dig den der Jumbo jubilæumsbog. Ja, den ønsker jeg mig ikke mere. Hvorfor ønsker du dig den ikke mere, Helge? Ja, ved du hvad, det er så mærkeligt. Op på det store skab ude i vaskerummet, helt inde bagved, der har jeg fundet den. Nå, køb noget til din kæreste, som, eller den, som du er gift med, som de godt kan lide. Og så ses vi på onsdag. Ja, vi godt kunne lide, hvis du rejste op, lille skat. Helge! Min ben, de sover. Hej.